står til mystikmesse i Østerbrohuset, og vi har sat en klærvoyant i stævne. Vi skal forklare os om, hvordan hun ser det liv, som vi andre måske ikke kan se. Klærvoyance, det er jo, at klærvoyant har optrænet evnen til at kunne registrere de energier, der er omkring. Det, man populært sagt kalder aura. I vores aura, der sidder alle vores oplevelser. Nu tror jeg på reinkarnation, så det er alle vores oplevelser fra alle vores liv. Og det er det, jeg blandt andet kan gå ind og registrere som klærvoyant hos dig. Derfor kan en klærvoyant sige, når da du er fire, der skete der det der for dig, eller hvad det nu er, for det sidder i dit følelsesliv, kalder man det. Udover det, så kan jeg også gå ud i fremtiden og se via de karmatråde, du sender ud, han har sagt. Altså det, du har sendt ud af oplevelser. Det er ikke sådan, at jeg sidder og kigger i kartoteket, hvad er det for nogle oplevelser, og så er det den karma. Men det er grunden til, at vi kan kigge ud i fremtiden og se, hvad ligger der af muligheder. Fordi alt er muligheder, når vi kigger ud i fremtiden. Vi har vores egen fri vilje. Men vi kan se mulighederne med de oplevelser, du har haft indtil videre. Og ud over det, så har hvordan kommer det til dig? Det kommer til mig som nogle gange som billeder. Og andre gange, så er det en stemme, og det er ikke sådan, hey, Tove. Det er noget, der minder om tanker. Så det kommer som, jeg kalder det input, ikke? Ja. Så kan det også være en følelse for kroppen, eller bare en fornemmelse af, at det er det her, der sker. Så det er sådan en blanding af, at jeg bruger alle mine sensorer på psykisk plan, ikke? På åndelig plan. Mm. Og hvordan blev du klar over det? Altså, hvordan fandt du ud af, at det var... Det gjorde jeg... evner, du havde egentlig? Jeg mødte min tidligere mand, som var healer, og dengang vidste jeg ikke, hvad det var for noget. Vi er tilbage i 80'erne, slut 80'erne. Og så tænkte jeg, at jeg tager hans healeruddannelse for at finde ud af, hvad det manden laver. Og undervejs i det fandt jeg så ud af, at jeg havde de klaverende evner og de healende evner, og fandt også ud af, at jamen, alt det der, jeg lige har fortalt, at jeg registrerer, det har jeg jo gjort hele mit liv. Jeg troede jo bare, alle mennesker gik og registrerede. Mm. Så har jeg trænet og udviklet det derfra. Ikke? Ja. Men hvad så? Altså, fordi du på et tidspunkt må du tænke, at du har ramt, altså, at du har fået det bekræftet, at du kunne se ting. Ja. Hvordan sker det så? Jamen, altså, der tilbage i start af 90'erne, det var jo, når jeg gav folk besked om noget, eller fortalte noget fra deres liv, og de sagde, at det er fuldstændig rigtigt. Så på den måde, for mit eget vedkommende, det der har været allertydeligst, det var, da jeg var med i fornemmelse for mor i de tre sæsoner, der var. Og jeg sad i studiet, og det skete faktisk de fleste gange. Men en af dem er meget tydelig, for man sad i studiet og vidste ikke noget, jo, jeg havde fået en genstand. Og så fik jeg vist en vej, som der var på vej, hvor skoven startede her, og her lå et hus, og her var et vandløb. Og det, opgaven i det var jo, at vi skulle ud og finde gerningsstedet. Og blev læst af i en radius af 10 km inden for den radius, skulle vi finde gerningsstedet. Og så mærkede jeg bare, at vi skal i den retning. Og pludselig så jeg fuldstændig kopi af det billede, jeg havde siddet og kigget på inde i studiet. Jeg kunne se huset, jeg kunne se skoven. Så jeg bad dem om at stoppe og sagde, at der må være et vandløb, og det var der så over på. Så det var sådan en virkelse. Okay. Fordi det sidder jeg jo, du kan jo godt, hvis jeg sidder og siger til dig noget, dig som, hvis du var min klient. Så mange, nogle klienter har sådan, hun er meget sød, så det er sikkert rigtigt det, hun siger. Eller at man får det til at passe, du ved. Så. Ja, det tænker jeg. Ja, det er der, det kan man, det er der også nogen, der gør. Ja. Ikke? Så her der havde jeg mit eget bevis, kan man sige. Ikke? Og fordi du så det billede, som du var blevet forelagt et eller andet sted? Ja, nej. Altså, jeg kom ind i et studie, fik en genstand i hånden. Ja. Og så fra mit indre øje fik jeg det her billede. Og det billede ser du så ude i naturen? Og så nogle dage efter kører vi så. Ja. Og så kører jeg fuldstændig ind i det billede, som jeg har haft klart for mit indre øje. Okay.
Men det, jeg tænker så bare, er det noget, du slår til og fra, eller er det noget? Det er det. Ja, det er ret vigtigt at gøre, fordi ellers, det er jo vildt hårdt at gå og skulle se på alle andre. Og ud over det, så er det også uetisk, hvis jeg sad og kiggede på dig, klaverjant, nu. Ikke? Det kan du lade være med det? Ja. Jeg gør det, at når jeg skal arbejde, så får jeg mit system op i vibration. Altså når jeg skal have kontakt til den åndelige verden, og op i vibration for at se dit følelseslæme, og registrere dine guider, som kommunikerer med mine, så jeg også kan videreformidle det, så får jeg mit system op. Hvordan? Det gør jeg via chakraerne. Der er som 7 hovedchakraer, energicentre, som roterer, og dem sætter jeg op i rotation. Det gør jeg med min bevidsthed og med at påvirke dem med farver. Mm-hmm. Og så kommer de op i vibration. På den måde kommer mine energilæmer op i vibration. Så jeg bedre kan registrere de høje vibrationer, som dit følelseslæme for eksempel vibrerer i en høj vibration. Og det gør jeg umiddelbart, inden der kommer en klient. Og inden personen kommer? Ja, lige inden. Og når vedkommende er gået ud, så får jeg mit system ned på normal niveau igen. Okay. Fordi hvis jeg ikke... Men registrerer du, hvad du siger så? Altså, er du i trance? Nej, er det, jeg er ikke i trance. Det er du ikke. Der er forskellige måder. Jeg vil sige, jeg laver både almindelig klaviance, jeg laver også kanalisering. Kanalisering, der sætter jeg mig selv endnu mere til side. Så ofte der aner jeg ikke, hvad jeg siger der. Bagefter. Jamen, jeg aner godt. Altså, jeg er her jo. Det er ikke trance, hvor jeg er væk. Det er det ikke. Nej, men det flyder. Har du prøvet det? Eller er det noget, du har gjort? Trance har jeg. Det har jeg aldrig haft lyst til. Det har du aldrig haft lyst til? Nej. Men kanalisering har jeg gjort meget af. Og jeg giver også sessioner, hvor jeg kanaliserer. Men når jeg så er færdig, så ved jeg ikke, hvad. Altså, så er det slettet af min hukommelse-agtigt. Okay. Så kan der være et par ord, der lige hænger fast, ikke? Men Det er fordi, jeg hører altid om sådan nogle hjælpere og guider og sådan noget. Er det sådan nogle... Er det også måden, du gør det på? Ja. Men der, du fik det til at lyde, som om det var mere nogle nærmest neuroner eller sådan noget. Altså, at det var noget... Det var noget, du mærkede. Men skal du fremkalde guider, eller hvad? Jeg fremkalder ikke noget. Jeg tager kun... Altså, vi har jo alle sammen guider, ikke? Og hjælper. Så når jeg laver en klaviance, så kommunikerer dine guider med mine guider, så jeg kan videreformidle, hvad dine guider gerne vil sige til dig. Så på den måde gør jeg det. Når jeg kanaliserer, så lærer jeg dine guider tale direkte igennem mig. Altså, i en højere vibration. Der er guider i forskellige vibrationer, der hjælper i forskellige vibrationer i den åndelige verden. Og jo højere vi kommer i vibration, jo mere visdom er der til stede. Og det vil sige, jo højere jeg kan få mit system op i vibration, jo højere guider, højt svingende guider, kan jeg få kontakt med. Og så videre for mig. Og de her guider, de skulle vide noget, som vi ikke ved, eller hvad? Ja. Hvorfor det? Hvorfor ved de det? Hvorfor ved de noget om fremtiden, eksempelvis? Vores guider er reelt. Mange af dem, det er afdøde. Det er ikke nødvendigvis nogen afdøde, vi har kendt. Det kan det også være. Men det er på den anden side, når vi dør, så kommer vi også op i vibrationen jo, fordi vi forlader jo den fysiske krop, som holder den langsomme vibration, ikke? Så kommer vi op i vibrationen og udvikler os på den anden side i den åndelige verden til alkærlige væsener. Og når man er et alkærligt væsen, så vil man gerne hjælpe. Alle gør det? Alle gør det. Ligegyldigt, hvad man har forurettet af ondskaber og sådan noget? Det tager længere tid for nogen end for andre. Okay. Ja. Det er ikke sådan, nu er jeg død, så er jeg en engel. Nej. Sådan som jeg oplever det selvfølgelig, ikke? Ja. Det er også en udvikling, en bevægelse på den anden side. Okay. Og på et tidspunkt bliver vi alle, inden vi kommer op og bliver en del af Gud og vender retur til det fysiske, så når vi at blive alkærlige væsener. Er det på vejen til reinkarnation, der skal vi op eller, og så tilbage? Ja. Og det sker hele tiden?
hver gang. Og hvad så, når man er, altså, hvor lang tid bliver det ved sådan? Vi lever evigt. Ja. Ligegyldigt, hvad vi gør, så lever vi evigt, eller hvad? Vores sjæl lever evigt. Altså, jeg tror, vi lever evigt. Ja. Men ikke nødvendigvis er på jorden. Og det er ikke, fordi jeg skal ud og snakke planet eller noget. Jeg ved ikke, hvad der sker efter jorden ikke er her mere, vel? Men vi skal ned på jorden for at lære at blive alkærlige væsener. Og det, når vi er alkærlige væsener, når vi er kommet dertil, jamen, så skal vi ikke over på den anden side igen. Eller så skal vi over på den anden side, men ikke ned på jorden igen. For så er der ikke mere lære. Man kan sige, det er sådan, det er læring. Men hvor skal man så hen? Eller hvad skal der så ske? Så er vi tilbage til guiderne. Så er der de der højt vibrerende guider. Det er dem, der er fastboende i den åndelige verden, som ikke skal fødes igen. Nå, det er et bedre sted at være, eller hvad? Det er ren kærlighed. Nå, okay. Så det er, hvad man er til, ikke? Jo, men det er bare fordi, altså, der er nogen, der siger, du ved, så sidder du op og spiller harpe og keder dig til sidst, ikke? I forhold til... Altså, lidt rigtigt er det du siger. Jeg plejer at sammenligne det lidt med, ligesom når man er forelsket, ikke? Så yes, symbiose, bare dig og mig, og vi behøver ikke andre mennesker. Så går der måske en måned eller to, og sådan, sker der andet her i verden end dig, ikke? Så det er lidt det samme. Altså, fordi der er mange, der siger, at når man har det så fedt, hvorfor skal man så videre? Sådan er det også, når man er forelsket, så har man det også fantastisk, indtil man får lyst til, må der godt ske noget mere, ikke? Mm. Det er lidt det samme, der sker. Men det er det, jeg mener, dine guider der, de højtsvævende, kan de ikke fortælle dig, hvad har vi i vente? Sådan på jordisk plan? Eller? Faktisk lige fra at vi, altså, du snakker om at dø eksempelvis. Ja. Hvad sker der? Mm-hmm. Når vi dør. Hvad sker der, når vi dør? Hvor? Jeg har skrevet en bog om det. Jamen, det er det. Så på, kan du måske kortfatte det? Altså, jeg prøver at gøre det kort. Hvis vi sætter firkant op, så er der to muligheder, når vi dør. Hvis jeg dør som gammel kone og tænker, det er fint. Vi slipper kroppen, nu er klar til at dø, eller er sygdom, eller det der erkendelse af, nu skal jeg videre. Så når jeg slipper min krop, så vil jeg vide, når jeg er død. Og så vil jeg kunne se lyset, ligesom man hører fra nærdødsoplevelser. Lys, Gud, hvad vi nu skal kalde det. Og bevæge mig i retning af det. Og hvis jeg gør det, og hvis jeg er der, jamen, så er jeg allerede kommet noget højt op i vibrationen. Og så bliver jeg vist alt det, jeg har oplevet i det her liv. På godt og ondt. Både hvad jeg har gjort mod andre, hvad andre har gjort mod mig. Og når jeg kommer til den erkendelse, at alt var godt, det var præcis, som det skulle være. Igen, det er meget firkantet det her, ikke? Så er jeg et alkærligt væsen. Fordi så er jeg ryddet op i alt det der miskmask. Og så er jeg guide. Hvis jeg derimod, når jeg dør, for eksempel hvis en ung mor dør i en ulykke, og hun er på vej hjem til sine små børn, så vil de fleste mødre, alle mødre, har lyst til at sige, mine børn, hvad sker der med mine børn? Hun vil stadigvæk være på vej hjem til sine børn, fordi hun vil ikke være bevidst om, at hun er død nødvendigvis. Så hun vil have al sin opmærksomhed ned mod det jordiske, mod det fysiske, og holde øje med sine børn. Og når vi har opmærksomhed et sted, jamen så ser vi jo ikke det, der er det andet sted. Så det vil sige, at hun ser ikke lys. Registrerer det, hvad vi nu skal sige, ikke? Før at hun sådan, der er gået noget tid, måske har børnene, de har det godt nu. Det kan også være, at der må være noget andet, der er et eller andet galt her, ikke? Og så kigger hun sig om. Det lyder meget fysisk, ikke? Men det er sådan nemmere at forklare på den måde. Og så ser hun lyset, og så bevæger hun sig videre på samme måde. Og der er jo også, altså for eksempel folk, der er afhængige af stoffer eller alkohol, de bliver ikke clean, fordi de dør. Det er stadigvæk et behov, fordi det hører jo ikke kun til vores fysiske krop. Vores følelser, vores tanker tager vi med os i døden. Cigaretter også? Det tænker jeg også. Og hajboslæg og, og maratonløber. Ja. De er afhængige af sådan noget. Ja. Det er jo også afhængighed. Eller fedme, eller altså der er jo masser af... Der er masser af afhængighed, ikke?
Men det der med... Men til siden du nævner alkohol og stoffer... Det er fordi, det oftest er så ekstremt, ikke? Altså en alkoholiker eller en narkoman. Jo, men du har også folk, der vejer 300 kilo, ikke? Jo, og jamen, du har fuldstændig... Eller folk, der løber maratonløb 3 gange om ugen. Ja, ja, fordi det skal de bare. Det same same, det er jo afhængighed. Mm. Så det er faktisk nogle rigtig gode eksempler. Så hvis de dør en pludselig død, ikke? Så vil de jo også have den der, jeg skal bevæge min krop. Og prøve, om der er noget. Men de finder bare lidt hurtigere ud af det, end for eksempel en narkoman eller en alkoholiker. Fordi de kan... de vil have sig altså opmærksomhed i det fysiske. Og hvis det for eksempel en alkoholiker, jamen så kan alkoholikeren tage ned til butterne nede på bodegaen og sætte sig hos dem. Og få noget af virkningen fra dem, der sidder der. Det er lidt sværere som maratonløber at få virkningen i kroppen, fordi... Hvis man ser fjernsynet, ser maratonløb, ikke? Ja. Fjernsynet. Ja, ja, ja. Det er vel sådan, man gør, når man bliver... Ja, det kan være, de sidder og kigger i stedet for, ikke? Ja. Men uanset, hvad det er for en afhængighed, så på et tidspunkt, så bliver man jo også midt af det, ikke? Altså, der sker ikke noget, og deres guiderne, de hjælper også de afdøde. Det kunne også være på fysisk plan, de hjælper også de afdøde. Så der er guider, der hele tiden står og siger, hey, kom, hjælp. Vil du have hjælp? Og så kan man vælge at sige nej tak, eller ja tak. Så det er lidt ligesom på fysisk plan, hvis du gik hen til en narkoman og sagde, kom, du skal da ikke sidde her, skal jeg ikke hjælpe dig. Der var mange narkomaner, der ville sige, nej, tak. Smut du. Ja. Og så ville der måske være en ud af 1000, der vil sige, tusind tak, ikke? Det vil jeg gerne. Mm. Det er også det samme, når der kommer en guide. Og siger, kan jeg hjælpe? Men på et tidspunkt bliver de med det. Og så kommer de også videre på fuldstændig sammen. Okay. Martinus siger, at som tommelfingerregel, så er vi lige så lang tid i den åndelige verden, som vi er i den fysiske verden. I mellemlivet. I mellemlivet? Ja. Så vi har... Altså, jo tidligere du dør, jo kortere tid er du på jorden. Ja. Eller på den anden side. Ja. Men hvorfor siger han det? Jamen... Han har fået sådan et klarsyn. Det har han. Han er det, man kalder kosmisk bevidst, eller var. Ja. Så han har jo skrevet det tredje testamente. Ja. Og det tror du på? Eller? Ja. Jeg synes, det giver så meget mening. Okay. Ja. Nu tror du også på... Tror du også på det nye testamente? Altså, tror du på... Er du religiøs på nej, den måde? Nej. Jeg var opvokset i et område med indre mission. Okay. Vi var ikke indre mission. Oh. Men område. Ja, altså, det blev påvirket. Er det Nordjylland eller sådan noget? Midtjylland. Ja. Jeg kan godt høre, du har sådan lidt Lis Sørensen. Ja, det er rigtigt. De fleste plejer at sige, en lille dog, men det er fint. Og det gjorde, at jeg har simpelthen taget så meget afstand fra, at der er nogle doktriner eller noget som helst andet, der skal styre mit liv eller bestemme over mig. Så da jeg stiftede bekendtskab med Martinus, som jo ikke er en tro på den måde, men det er, han kommer med sit billede af, sådan hænger verden sammen. Sådan hænger vores liv sammen. Det er derfor, vi er her. Aktigt. Og det giver rigtig god mening for mig. Og da jeg skrev den bog, der gjorde jeg det, at jeg tog kontakt til afdøde og bad dem om at fortælle om deres rejse på den anden side. Så der, jeg tror, det var det 4 eller 5, der fortalte deres historier. Altså, fordi jeg synes nogle gange, det der undrer mig, ikke, det er, at vi mennesket homo sapiens, som vi er, har været i 100.000 år. Og hvorfor skulle Martinus, der er født for 100 år siden, hvorfor skulle han lige pludselig komme nu? Og hvordan kan det være, at Mohammed, han også lige... Det var for år 700, og Jesus og 2000. Hvordan kan det være, at vi ligesom bilder os ind, at alt sker i vores tid? Forstår du, hvad jeg mener? Ja, men det altså i forhold til, at hvis vi siger, at der har været mennesker i 100.000 år. Mm-hmm. Hvorfor er det, at vi... Det er jo sådan, at når nu du spørger om det, så holder man lige til Martinus igen, ikke? Som siger, jamen vi er jo stadigvæk dyreriget.
som menneske. Vi er på vej ind i det rigtige menneskerige, men lige nu er vi i dyreriget og udvikler os stadigvæk. Og vi har været i dyreriget i 100.000 år. Ja, måske. Vi er jo langt tilbage. Vi er en million år, eller hvor meget det nu er. Ikke? En evighed, lad os bare sige det. Det kommer af stjernestøv, ikke? Ja, jamen det er jo det. Ja. Så, og man kan sige, når et lavstående væsen, encellet væsen, tocellet, hvad vi nu tager, ikke? Skal udvikle sig, så kan, altså, når vi kommer til og skal udvikle sig mentalt og åndeligt, ikke? Mm. Jamen, så tager det jo længere tid, fordi der ikke rigtig er noget at gøre med. Ja. Så hvis vi ser, hvis vi tager Darwin, ikke? Jamen hele den der udvikling, der har ikke været noget at gøre med, før vi blev mennesker. Det tror du ikke? Hjernemæssigt. Og selvfølgelig har der været noget. Men i forhold til, hvis vi tænker spirituelt, og så videre, ikke? Ja. Og så begynder det at udvikle sig derfra. Så du og mener, det er lidt forkert sagt, fordi selvfølgelig har dyrene noget at gøre med det. Det tænker jeg også. Ja, selvfølgelig har de det. Men set i forhold til os og vores bevidsthed, så er vi jo et helt andet sted. Ja, vi er et andet sted, helt klart. Men om vi er højere eller lavere? Jamen, det ved jeg ikke. Det der med højere, fik jeg sagt højere, det var i hvert fald ikke meningen. Fordi jeg har sådan, der er ikke noget, der er højere eller lavere. Vi er alle sammen, ikke? Ja. Men vi udvikler os som menneske, også fra primitive væsener til større hjernekapacitet og hvad ved jeg, ikke? Uden at jeg er den store biolog og kan sige alt muligt om, hvordan vi udvikler os. Men det gør vi jo også på spirituel plan. Og vores udvikling, set sådan i det store perspektiv, i det åndelige perspektiv, det er jo at udvikle os hen imod at blive alkærlige væsener, ikke? Og det kan være svært at være et alkærligt væsen, når man er nødt til at slå dyr ihjel med en men er dyr, hver dag. Er dyr ikke alkærlige væsen? Altså, et dyr, det har jo nogle instinkter, og det er 100% drevet af. Ja. Det var, den har jo ikke sådan personlige motiver i forhold til at... Nej, det er overlevelse. Ja, det er overlevelse, ikke? Ja, ja. Det er det går ud på. Men det er det også for os. Jamen, vores, det bliver bare mere og mere følelsesmæssig overlevelse, ikke? Jo, og vi har egoisme og nogle andre ting. Ja. Ikke? Så jeg tænker, at dyr er vel alkærlige væsener, er det? Jamen, jeg tror bare, at dyr er mere end... Altså, alkærlige væsen betyder... De er også bevidste. Ja, ja. Men alkærligt væsen er jo at være og elske alt lige højt. Fra den lille regnorm til dine egne børn eller dit eget afkom, ikke? Det er svært ved at forholde mig til, at et dyr har på den måde. Et dyr passer på sit kuld, ligesom mig. Yeah. Jeg passer på mine sønner, ikke? Yeah, yeah. Uden at have den store næstekærlighed til naboens afkom, ikke? Oh. Det er mit afkom, der skal overleve. Så det er ikke næstekærlighed, sådan i det store perspektiv. Det er, tænker jeg. Hvis du jo rigere du bliver, så kan du måske overskud til at tænke på dine naboer, ikke? Måske. Eller det kan måske også være omvendt. Måske kan det være omvendt, ikke? Ja. Men tit er det jo noget med et overskud. Hvis du har et overskud, så kan du begynde på at hjælpe andre, tænker du, ikke? Det tror jeg mange folk tænker, når de først får den første million, så bliver det lettere at være god. Ja, næste gang. Ja, men ikke. Faktisk så synes jeg, der er mange eksempler på, at det er modsat. Ja, det synes jeg også. Ja. Så det tror jeg ikke på, at fordi man får penge, man så bliver næste gang. Det tror jeg, folk bilder sig. Ja, det kan jeg sagtens. Det kan godt være, at de tænker, når man bare har penge, så kan jeg også give til alle de andre. Ja, så kan jeg begynde, ikke? Selv, og så kan jeg selv dosere. Ja, nu kører jeg lige frem selv, og så ser vi. Der er det, jeg ikke tænkt på. Men Tove, du kan se, at vi snakker jo godt her, ikke? Mm. Men jeg bliver jo interesseret i, hvis du nu prøver at spole lidt ind på mig, der sidder her. Vil du have, at jeg skal lave klaviance på dig? Ikke nødvendigvis, men jo, du må godt altså bare et eller andet, så jeg kan fornemme, hvad det er, det går ud på. Ja.
Det gør jeg simpelthen ikke. Det kan du ikke? Jo, jeg kan godt. Jeg vil ikke, fordi mellem dig og mig er uden nogen optagelse. Jeg har sovet 3 timer i nat. Jeg har været herinde hele dagen i går, hele dagen i dag. Jeg har holdt 2 foredrag. Okay. Så jeg er smadret. Okay. Så det kræver for dig at se min guider eller hvad? Kræver overskud. Gør det det? Ja, det gør det. Okay. Det gør det. Så skulle jeg bare have vidst det, at du godt ville have en... Jeg tænkte bare, det ville være interessant twist på samtalen, ja, men, at få det konkretiseret, hvad det er, egentlig det går ud på. Okay. Det er jeg med på. Men det gør jeg simpelthen ikke nu, fordi jeg vil ikke kunne give dig det, jeg plejer at give folk. Så det skal du... Men du skal slet ikke give mig noget. Jo, det skal jeg. Det er jo at give noget, hvis jeg skal... Ja. Men jeg tænker bare, får du ikke sådan nogle hints af et eller andet, du ved, når du kan du undgå, eller kan du lade være med det? Selvfølgelig gør jeg det. Ja. Selvfølgelig gør jeg det. Men i forhold til mine evner, så har jeg valgt, at jeg vil bruge dem professionelt. Ja. Så du sidder jo også og får hints om mig, ja, når vi sidder her, ikke? Bestemt. Og sådan er det jo, når vi er mennesker imellem. Ikke? Ja. Så hvis jeg gik med det, jeg sad og mærkede nu, så havde det ingenting med klaviancer. Så er det mere sensitivitet. Ja. Men det er jo faktisk det, der måske er det, jeg vil mene, det er det hele. Ja, ja, det kan jeg sagtens forstå. Jeg har sådan sensitivitet... Nu har vi været inde i dyreriget. Vi fortsætter lige lidt. Fordi det er jo en rest for dyreriget, der hedder, jeg skal være på vagt, æder du mig? Mm. Eller kan vi drikke det samme vandhul? Ja. Så den energi er der jo hele tiden. Og derfor, alle mennesker, måske uden undtagen nogle få stykker, registrerer, hvad der er i det andet menneske. Det er ikke noget med klaviancer at gøre nu. Fordi det bliver blandet med dit, det du har af alt muligt dernede. Med mig, ja. Derfor er det ikke rent. Så når jeg arbejder klaverjant, så har jeg meget bevidsthed om at sætte mig selv til side. Forstået på den måde mine følelser, mine tanker. Jeg har det til side. Okay. Og så netop så kommer jeg op i vibration, så jeg kan få beskederne derfra, i stedet for inden for mig af. Det betyder så, at vi så til sidst lige, så må du jo lige fortælle, Tove, fordi du har en klaviancerskole. Ja. Det er det. Så selvom at vi ikke får en forsmag på det her, så må du lige sige, hvad går det ud på, og hvor hurtigt går det, for at jeg er lige så klaviant som dig? Det er også store spørgsmål. Nej, jeg er helt med. For at komme ind på skolen, så skal man til man laver ansøgningsskema, hvor man lige skriver om, hvad har man haft af oplevelser, hvorfor søger man ind og sådan noget, ikke? Og så er man til en optagelsessamtale, hvor jeg, klaverian, kigger på, er der potentiale i dine evner? Fordi du har da også psykiske evner. Vi har alle sammen psykiske evner. Men det er ligesom med klaver, vi kan alle sammen få lyd ud af klaver. Og så er vi nogen, der skal blive derhjemme og spille Frikadellens Flugt. Og så er der andre, der skal ud og holde store koncerter. Meget, meget få. Meget, meget få. Altså 0,0001%. Okay. Så få er det ikke med klaverjante. Men det er jo bare sammenligning med, at vi kan alle sammen noget. Men når man så tager opsættelsessamtale, så kigger jeg på, er der potentiale til, at det kan bruges til noget professionelt. Og hvis der er det, så kommer man ind på skolen. Kommer det an på, hvilke guider jeg er med mig, så, når du møder mig? Nej. Nå. Nej, det ser jeg ser det i din energi. Jeg ser, hvad er din forbindelse til det åndelige. Hvor åben jeg er over for det i virkeligheden. Ja, og også hvad... Det er jo også sådan, at vi igennem liv efter liv efter liv træner forskellige evner og talenter. Uanset hvad vi laver, så ved at en person for eksempel har arbejdet med klaviance eller noget, der ligner i flere liv, jamen så er det jo klart, så der er en større forbindelse og dermed større potentiale til
at kunne blive en dygtig klaverjant, fordi man har også gjort det før. Mm-hmm.